Vores tidsskrift hedder Regnfang, og vi stiftede i år 2014 i august. Vores tidsskrift indeholder både essays, artikler og en masse ny kunst, anbefalinger. Vi har delt det op i sådan 3 dele, hvor den første del er anbefalinger af både ny og ældre kunst, musik og litteratur, og den midterste del, den hedder journalistik, og det er både essays, artikler og billedserier. Og den sidste del, den hedder Salon, og det er for nye danske kunstnere, der har tænkt af. Også nogle gange udenlandske, men primært danske. Grunden til, at vi stiftede tidsskriftet, hvorfor vi gjorde det, eller hvorfor jeg gjorde det, det er der ret mange grunde til. Og når folk spørger os om det, så er vi altid svært ved at svare, fordi der netop er så mange grunde. Jeg tror, sådan det simple svar er, at det manglede på en eller anden måde. At vi synes, at der manglede tidsskrift til unge mennesker, som turde og kunne tage fat om nogle ret seriøse problemstillinger og skrive nogle længere artikler om nogle emner, som normalt ikke bliver behandlet. F.eks. ånd og kultur og eksistens. Så vi synes selv, det manglede, og vi gad godt, at der havde været sådan et tilbud til os, og derfor ville vi gerne give det til andre. For vi synes, unge mennesker skal tage nogle valg, der er ret svære, og derfor så synes vi også, at de skal have adgang til et magasin eller et tidsskrift, der behandler sådan nogle valg. Og det synes vi ikke, der var før Regnfang. Der er det formål med tidsskriftet, at vi gerne selv vil vokse med tidsskriftet, altså skrive nogle svære emner, skrive længere artikler og højere niveau. Og der er det formål, at vi gerne vil give unge muligheden for at spejle sig i tidsskriftet. Det jeg håber på sker med tidsskriftet, det ligner det kommer til at ske. Altså der er det rigtige opsving i læsertal. De rigtige mennesker begynder at kende til tidsskrifter, altså kulturpersonligheder i Danmark. Så mit håb er helt klart, at vi når. Altså det er ikke et tidsskrift, der nogensinde kommer til at have virkelig mange læsere i Danmark. Fordi det har det et alt for specielt emneområde til. Jeg er ikke kendt som med, for eksempel på samme niveau som alle mulige andre tidsskrifter. Og det er meget svære stof, og der er ikke noget med mode i. For eksempel der er ikke så mange billedserier med tøj. Så håbet er, at vi rammer de rigtige i Danmark. Og der er nok ikke sådan, hvad kan man sige, en overdrevet stor læsergruppe i Danmark. Men håbet er bare, at vi rammer det segment, som synes, at Regnfang mangler. Da vi startede Regnfang, var vi meget sure på vores egen generation, og dermed også os selv. Vi sang meget med på det kor, der bebrejder ungdommen for sådan at drikke for meget og være for dovne og ikke tage ansvar for eget liv og egen læring. Men vi har helt klart fundet ud af sådan løbende, at den sang eller den sandhed på ingen måde holder. Og bladet har ligesom vendt sig sådan fra at bebrejde meget sig selv og sin egen generation til faktisk sådan at bebrejde forældregenerationen en smule mere. Fordi vi synes, det er noget af et paradoks, at der er sådan en forældregeneration, der bebrejder de unge for ikke at være dannet nok. Men var det ikke forældrenes opgave at danne de unge? Altså, det er sjovt at bebrejde dem, man ikke har lært noget, at de ikke har lært noget. Og det paradoks synes vi er ret spændende. Det vil vi gerne behandle. Og nu er vi så gået lidt væk fra at bebrejde forældregenerationen, fordi vi synes, at ret noget mod en enkelt generation giver ikke så meget mening. Nu er vi bare nødt til det faktum, at der ligesom må gøres et eller andet. Og det synes vi er enormt frustrerende, når vi støder på den samtale og den diskussion i danske medier omkring ungdomsgeneration, at så handler det altid om vi drikker for meget. Det viser jo faktisk, at ungdom drikker mindre og mindre, hvis man ser druk som et problem, om vi kan finde ud af at sætte nutidsapp på vores dansk stil. Det eneste, der giver mening at snakke om, hvis man skal snakke om unge mennesker og ungdomsgenerationen, det er, at man snakker om dem som mennesker, i stedet for om de kan finde ud af at sætte nutidsapp på, eller om de ikke kan. Og det er det, vi er enormt trætte af i Regnfang. At hver gang man snakker om unge mennesker, så er det sådan i lyset af nogle virkelig, virkelig ligegyldige ting.
det er slet ikke dybt nok, og det er slet ikke alvorligt nok. Altså det er, unge mennesker er netop unge mennesker, der står og skal tage nogle valg, og man skal fandme godt nok tage dem seriøst, når man snakker om dem, og man skal satme ikke bebrejde dem for, at de ikke kan finde ud af den danske retsstavning, eller så videre, eller så videre. For det kunne deres generationer heller ikke før dem, og det er ikke det, der er vigtigt. Det vigtige er, man skal spørge unge mennesker, hvad de gerne vil, og der skal de helst svare, jeg vil gerne gøre noget godt. Og det mangler forældregenerationen at spørge ungdomsgenerationen om. Og det er vi enormt trætte af regnfang, så det vil vi gerne spørge om. Altså, hvad er det, vores generation gerne bidrager med? For som jeg ser det, så ser jeg faktisk vores generation som den vigtigste generation nogensinde. For vi står over for nogle kriser, som aldrig har været så store og så truende, som de er nu. Altså epidemikriser, klimakriser, økonomikriser, kulturelle kriser. Altså, og det sjove er, at vores generation ikke har opdaget det, fordi vores forældre ikke har sagt det til os. Og derfor så må vi selv finde ud af det nu. Og det er på tide, vi gør det. Og det er på tide, at man finder ud af, hvad man gerne vil bidrage med til verdenssamfundet. Og hvis forældrene ikke kan finde ud af at spørge om det, så er det okay. Så må vi spørge os selv om det. Men jeg håber virkelig, at forældre, lærere, undervisere, forfattere og kunstnere begynder at spørge de unge om det. For jeg tror faktisk, at de unge voksne møder det spørgsmål.